Ja, jeg vil forklare lidt om DNA's opbygning. Og DNA, det har, hvad skal vi sige, 4 slags byggeklodser, som også er de her, vi kan se på figuren her. Og bogstaverne her, det står for thymin, og guanin, og cytosin, og adenin. Og de er base, kvælstofholdige baser, som alle sammen består af et sukkermolekyle, som hedder deoxyribose. Og hertil er der bundet et fosfatmolekyl, som vi ser her på P'et. Det er altså bundet til et fosfatmolekyl. Og man kan sige, at det er ligesom trin, en stige, og de er altid, for eksempel så er adenin og thymin altid placeret over for hinanden, som vi også kan se hernede. Se både her og her. Sammen med guanin og cytosin, de er også altid placeret over for hinanden her, som vi skal se her. Det kalder man så baseparingsprincippet. Og de her baser, de er så sammenholdt af hydrogenbindinger. Det er forholdsvis svage hydrogenbindinger. Og mellem A og T her, der har vi 2 hydrogenbindinger. Og mellem G og C her, der har vi 3 hydrogenbindinger. Ja. Så ved vi har de her thymin og adenin, der er altid over for hinanden, og guanin og cytosin, der er over for hinanden, så gør det sådan, så DNA altid får en struktur, hvor de 2 strenge molekyler, de altid modsvarer hinanden, eller komplementerer. Eller de er komplementære. Så man kan sige, siderne på molekylet, det er jo består i så skiftevis af fosfationer og deoxyribose, som er bundet til hinanden, som man skal se her. Siderne på molekylet. Og ja, det var lidt om molekylets opbygning. Jeg går ned til opgave 2, som er replikation. Ja, og det var så lidt om replikation i form af, hvordan DNA replikerer sig selv. Og det gør den på den måde, at den spalter sig selv på langs, som vi også kan se her på figuren. Spalter simpelthen sig selv på langs af de her basepar her. Og man kan lidt sige, at det er på en måde ligesom når man åbner en lynlås. Den spalter de her basepar, så det gør det simpelthen muligt at indsætte en ny kopi af de her baser over for hinanden, sådan så via baseparingsprincippet, når der er åbnet op for de her basepar her, som man kan se, så laver den en ny kopi af den, sætter dem over for de her basepar, så det passer, og dermed har den så lavet en kopi af sig selv. Og grunden til det her er, at for at cellerne er i stand til at dele sig ved en celledeling, så er der nødt til at være DNA-kopiering. Vi er nødt til at have celledeling til at ske, fordi ellers så kan vi ikke blive til mennesker, når f.eks. sædcellen fremmands ind i et æg. Der begynder jo en hel proces med celledeling, hvor celler begynder at udvikle sig
og dele sig til flere millioner celler, og det kan jo ske, hvis der ikke er nogen DNA-kopiering. Så det er derfor, at DNA kopieres, så det kan komme over i nogle nye celler, og vi kan vise basically. Som jeg også skal se på den her figur, så er der noget der DNA-helikase. Og det er den, der bryder de her basepar op. Du kan se, at den kører ligesom langs de her basepar. Og den gør så, at den bryder hydrogenbindinger mellem dem. Og det gør det muligt, at replikationen den kan foregå flere steder på en gang blandt andet. Så det går meget hurtigere med de her kopieringer af DNA'et. Ja, det sidste spørgsmål her er, forklar hvordan baserækkefølgen i DNA-molekyle bestemmer rækkefølgen af aminosyrer i et nydannet protein. Her vil jeg indgå den her figur. Og man kan sige, at i et nydannet protein, der er nogle koder i farten. Det er ligesom rækkefølgen af de her nukleotider her. Det kunne fx være TAC, AGC til GT. Det kunne fx være de tre første DNA-koder her. Det er ligesom en kode i det bestemte gen, der fortæller en kode for præcis hvilke aminosyrer der skal indgå i den her protein. De her tre nukleotider i træk, de udgør simpelthen en kode med bestemt aminosyre. Og så fx det også jeg nævnte TAC, AGC og GGC. Det er simpelthen en besked på, at de tre første aminosyrer i dette protein her, det så skulle være, methionin, serine og prolyrin, for eksempel. Og det er ligesom at DNA det er en universel kode for der gør proteinsyntesen. Den foregår ligesom på samme måde i alle organismer, fra bakterier til planter til dyr. Det er ligesom den her kode, og så kommer det så an på hvilken måde de er sat op på, så den her kode den lukker ligesom op for, at så skal det være den her måde. Så skal det være de her stoffer, der skal udgøre det her syre. Jeg kan også se heroppe i den her figur her, at der er den her kode for det her syre her, der skal med i den her. Og der har vi så den her transkription, hvor at DNA omskrives til mRNA. Og det er derefter så trænger den her mRNA her, den trænger sig ud af cellekernen og hen til et ribosom, som jeg også skal se her. Hvor så den her RNA den angiver præcis hvilke aminosyrer som skal sættes sammen i den her syntese af det nye protein her. Ja.